Godmorgen, Karla. Godmorgen. Jeg kan se, at du er klar. Ja. Du skal jo med mig op i køkkenet i dag og lave frokost. Ja. Kan vi ikke bare trille dig op af? Jo. Og det er jo noget med, at du godt selv kan køre den kørestol. Ja. Sådan næsten. Ja. Skal jeg ikke lige tage dit ben af, så er det vist lidt nemmere for dig. Det må du gerne. Sådan. Så går jeg lige her bag dig. Ja. Lige hjælpe dig her. Ja, tak. Sådan. Perfekt. Har du ellers sovet godt i dag? Ja. Det har jeg. Det var godt. Eller jeg har været vågen et par gange i nat, fordi jeg skulle op og tisse. Ja, sådan kan det jo gå. Men ellers så har jeg sovet godt. Det var godt. Det går da så fint. Ja. Det bliver bedre, synes jeg. Ja. Se, jeg kører dig lige godt ind til bordet, så du sidder korrekt. Ja. Og kan du låse dernede på din venstre side, så låser jeg lige ham på højre. Sådan. Og så kører jeg lige bordet ned til dig, så du... Og lægger jeg lige din arm op her. Sådan. Ja. Ja. Se, det vi skal i dag, det er jo at smøre din frokost. Og det består af en franskbrødmad med lidt leverpostej på. Så når du er klar, så må du egentlig gerne bare gå i gang med at smøre lidt leverpostej på dit stykke franskbrød. Ja. Bøvler den lidt. Ja, lidt. Skal jeg lige hjælpe dig? Ja, tak. Se, det kan være, at vi lige skal inddrage den her lidt. Så hvis du samarbejder sådan. Sådan. Se, det er jo den, du smører leverpostej ovenpå franskbrødet med. Ja. Det kan være, at du skal prøve at bruge din højre hånd lidt, hvis jeg lige må hjælpe dig. Ja. Så vi også får inddraget den lidt i aktiviteten her. Se, så hvis du tager sæt. Sådan. Så kan du måske tage din venstre hånd på leverpostejen. Så får vi også bevæget den lidt. Ja, det er rigtigt. Det ville være godt lige at få den i gang. Ja, det er det. Kan du måske holde franskbrødet med din højre? Perfekt. Sådan. Ja. Det kan være, der skal en lille smule mere på. Det skal jo ikke være for tørt til dig. Nej. Sådan. Ja. Se, så for at det er lidt nemmere for dig at spise med din dysfagi, så synes jeg, du lige skal prøve at skære det ud i stykker. Skal jeg lægge det over på tallerkenen? Ja, gør det. Jeg kan lige sætte den her over til dig. Sådan. Hov. Så jeg kan sige, at tallerkenen den skrider lige lidt for dig. Jeg har faktisk en smart måtte lige her, vi kan sætte nedenunder, hvis det er. Så kan det være, at det bliver lidt nemmere. Sådan. Sådan. Så skal jeg hjælpe dig lidt. Ja, tak. Det var heller ikke nemt med leverpostej. Så er det plads. Hvis vi så drejer tallerkenen lidt.
Ej, sådan. Og det sidste. Sådan. Ja, det gik lige. Og så må du gerne lægge kniven fra dig. Lige så stille. Sådan. Ja. Så er vi egentlig klar til at spise. Ja. Så skal vi ikke bare køre ind i dagligstuen? Jo. Åbner du? Ja. Perfekt. Hvis vi lige lægger dit arm lige så forsigtigt ned. Sådan. Jeg skal nok tage din tallerken. Tak. Så inden du lige kører helt ind, så tænker jeg lige, at jeg skal hjælpe dig lidt med at komme længere tilbage i stolen, så du har den rette sidestilling. Ja. Så hvis du lige vil låse stolen om på den side. Ja. Så skubber jeg lige lidt på din knæ, så du kommer lidt tilbage. Ja. Sådan, nemlig. Og så kan du bruge den anden. Sådan. Perfekt. Og vil du lige åbne over på den anden side? Så kører jeg lige lidt længere ind. Så gør vi lige skal. Sådan. Og lås. Perfekt. Så må du faktisk bare gerne begynde at spise, Kalle. Ja. Så sætter jeg over på den anden side. Det gik da meget godt. Ja, Synes du ikke det? Jo, jeg synes, det gik godt. Ja. Og nu er det jo bare dig og mig, der sidder herinde. For det er også vigtigt, at du bare sidder i helt rolige omgivelser, når du skal spise, så du kan koncentrere dig lidt om det. Mm. Hvordan synes du, det er? Det er okay. Ja. Jeg kan godt mærke, at det er noget andet, end jeg plejer. Ja. Det er svært lige om. Men du tager det bare i dit tempo, helt stille og roligt. Mm.